Hej. Ja, det er Vito Waffel igen. Jeg har glædet mig til at lave den sidste video. Altså, vi har lige lavet en Sims-video, og den var ret lang tid. Så jeg kan godt lide en video. I må vildt gerne kigge med på den. Og jeg kigger på jer. Den her lille dims, den var taget. Okay. Ja, vi kan godt lige se det her. Jeg kan godt lige se det. At vi lige har op sådan en video. Yes, way. Godt. Okay, men ham der, nej. Nightwolf har jeg søgt på Nightwolf-kanalen. Nightwolf channel, og så. Ja, så står der en Nightwolf, så står der en varv, der står sådan her. Så. Hvis I gerne vil se den video, så må I virkelig gerne se den. Så har vi lavet Battlefront, Star Wars Battlefront med Nick. Ja, okay. Og her sidder Alexanders far. Sig hej, Lars. Hej. Ja, jeg er stadig hjemme hos Alexander, og jeg skal nok lave en video med min storebror og mine venner. Og min lister, og alle dem, måske jeg kender. Så se med i næste episode. Hvem er Philip i hvert fald?